Good morning! Den her video er fortsættelsen på min sidste video, det vil sige, at det her det er part 2. Hvis I ikke har set part 1, så linker jeg den ned i beskrivelsen, og så kan I lige gå ind og se den. Det her, det handler om, hvad vi skal bruge til at blive skoleklar til at starte i skole her i Frankrig. I Frankrig er det nemlig sådan, at før hver skoleår, så hænger der en kæmpe, kæmpe liste ude foran skolen for alle skolens klasser. Og der skal man så som forældre gå hen og kigge på den, tage et billede af den, sådan så man kan se, hvad det er for nogle ting, som de forventer, at forældrene køber før skolestart. Det her, det er det, som jeg skal købe til mine to børn, Nicolas og Amelie, som skal starte i det, der svarer til 3. og 5. klasse i Danmark. Der er nogle af tingene, vi endda har i forvejen, så det ikke er alt, jeg har købt i år. Men hele den proces, den kan I se i den video, som jeg har linket ned i beskrivelsen. Anyway, jeg spurgte jer, om I vil have en part 2, hvor vi organiserer alle tingene, pakker deres tasker, viser, hvad det er, vi har købt, osv. osv. Og det er det, som den her video, den handler om i dag. Det er, vi skal flytte af der. Det her er Nicolas' science kittel. Science hedder det. Videnskab. Dansk er det vel fysik og kemi, tror jeg. Det er meget cool. Hans lommeregner. Det her det er Amelies lommeregner. Det er sådan en klassetrin, der gør, at det her det er Amelies, og det her det er Nicolas'. Så skal de begge to have en kalender. Der skal de skrive lektier i hver eneste dag. Nicolas han havde brug for en ny saks, så det har han fået. Skal de have en passer hver. Nicolas han skal i hvert fald også han skal have art, kunst. Derfor så skal han selv have sine pensler og sin maling med. Det er altså ikke noget, skolen har det over. Det er noget, man selv skal have med hjemmefra. Vi har valgt sådan nogle farver her til Nicolas, hvor der står faktisk, hvad farve det er. Og det er rigtig, rigtig smart, fordi Nicolas er faktisk farveblind. Så er det super, super smart, at der simpelthen er skrevet på, hvad det er for en farve det er. Fordi så kan Nicolas også være med. Og hvis der er nogle andre børn, som også er farveblind, så kan de altid finde den rigtige farve. Så skal de have en pakke tusserbær. Linealsæt. Jeg ved ikke helt, hvorfor de er forskellige, men det er lige meget. Scotch, som betyder klisterbånd. Det skal Nicolas have med til sin art class. De skal også begge to have farver med. Amelie skal have sådan en tavle her med, som man kan skrive på, og så kan man viste det ud. Og sådan noget bruger de rigtig, rigtig meget her i den franske skole, hvor de skriver efter, hvad læreren siger. Nicolas har sådan en musikmappe over til sit musikfag, hvor man kan skrive noder og sådan nogle ting i. Så skal Nicolas have regnepapir til matematik. Åh, det er sådan noget, man kan se igennem. Det er sådan, at man kan lægge den over noget, og så kan man tegne efter. Okay, sådan noget skal han altså også have. Det skal de bruge med matematik. Nogle gange så gad jeg godt at prøve at være med i fransk skole, for at se, hvad de egentlig laver. Fordi jeg synes, nogle af de ting, de har med, er meget, meget spændende. Meget sådan specielle. Så har vi købt overstregningstusser. En masse lim, som de også bruger. Mapper. 3 mapper. Og det er meget, meget vigtigt, at de her mapper, de har 4 af de her, der kan åbne. Fordi det var et krav. Så har vi købt almindelige hæfter. 5, 6, 7 stykker, så har vi købt dem her. Det er sådan nogle opdeling til de her mapper. 1, 2, 3 af dem her. Plastiklommer. Der har vi købt... de glider dem her. Jeg tror vi har... Var det det? Nej. 3 stykker af dem. Så har vi sådan en sjov en her. Det er faktisk bare en mappe. Men så indeni, så er der også plastiklommer. Så har vi almindelige lommer. Det som man i Danmark kalder postmapper. Tusser til Amelies tavle, som vi så lige før. Det er almindelige hæfter, 5 i den her pakke. Og så har Nicolas altså også valgt de her mega seje OL-mapper. Det er faktisk OL-maskotten, som er på den her. Almindelig ternet papir. Og så skal de også have en almindelig pakke printerpapir, tegnepapir. Det her det er ikke en, de selv skal bruge. Det er, man donerer til skolen. Så alle elever de donerer en pakke papir, før skolestart hver eneste år. Der har vi mere. Så kommer der også alle kuglepæne og blyanter og viskelæder og blyantspidser og sådan nogle ting, som vi også har. Og så har vi også deres skoletasker. Det er det, vi har købt. Og nu tror jeg, at vi skal til at dele det hele op i fag, sådan så vi kan organisere det og lægge det ned i deres tasker. Okay, nu tager vi det simpelthen bare fag for fag. Til matematik, der skal han bruge 2 store hæfter. Hvad er rapporteur? Jeg ved ikke, hvad rapporteur er, men det er jo noget, jeg har købt, så jeg må vide, hvad det er. En slags lineal ting. Kompas. Det er ikke et kompas, har jeg fundet ud af. Det er en... Det er sådan en, man laver cirkler med. Hvad er det sådan en hedder? En passer. Sådan en her. Bingo. Udregningspapir. Lommeregner til collage. Så har han alt, hvad han skal bruge til matematik. Okay. Næste, det er så fransk. Den blå mappe her. Så skal han have opdelingen på 12. Er der 12 i den her? Plastiklammer. Og der skal være 100 i. Der er kun 50 i den her. Der var ikke en pakke med 100. Så derfor så får han 2 pakker af den her, som han skal bruge til fransk. De 2 papirer hænger sammen. Så kan man sådan åbne den, så den bliver kæmpestor. Så dem her skal han også bruge til fransk. Så har han latin. Latin!
Oh my goodness. Der skal han have stor hæfte. Så tager vi en grøn en. Han skal have græk ancien, gammelt græsk sprog. Og så står der så, at så kan han bare bruge bagsiden af den her mappe. Det vil sige, at latin det er forfra, og så græsk det er så bagfra i samme mappe. Det er meget smart. Det er genbrug. Det kan godt lide genbrug. Næste. Science de la vie et de la terre. Det er, det er biologi, vel, i virkeligheden. Det hedder bare biologi, ikke? Tada! Den tager vi. Det er det eneste. Ej, det er da simpelthen bare easy peasy med. Så kommer vi til fysik. Så den her opdeling. Plastikmapper. Og så skal han bruge sin science-kåbe. Så er han klar til fysik. Så skal han have til teknologi. Der skal han også have en mappe, så det her det bliver hans teknologi. Så til art, plastik, kunst. Denne her. Tusser og farveblyanter. Klisterbånd, pensler og maling. Så står der, hvis man har et specielt trus. Det betyder ikke trusse, det betyder penalhus. Så er der musik. Og så den her skal han også have til musik. Okay, historie og geografi. Der har vi også sådan en her. Til engelsk skal han have dem her. To af de små. Det er nok meget smart at tage en gul en. Ved han, at de gule mapper, det er til hans engelsk. Det er sådan en rigtig solfarve. Det er fedt. Så langt, så godt. Så skal vi bare have sat markaner på, så han ved, hvilke fag det er til. Og så man kan se, at det er hans. Se, det her det er til matematik. Så fandt jeg lige sådan nogle her i gemmerne. Jeg sidder lidt forkert. Var det bedre? Så bliver jeg ikke sådan cuttet midt i panden. Så fandt jeg de her små klæbe. Klistermærker, hvor man lige kan skrive navn på. Det er ret smart, fordi de skal helt skrive markeres, at det er hans, og at det er til matematik. Så skriver jeg Nicolas Bjørk Sixième. Det hedder Sixième. Det betyder, det er et svar til 5. klasse. Og så matematik. Ah, det er flot. Jeg skal nok både skrive navn på låget og på selve lommeregneren, ellers så kommer der kluder i det, og det duer ikke. Nicolas Sixième Mat. Sådan. Bingo. Så er han klar til matematik. Nu tror jeg egentlig lige, at vi vil kigge på hans art, altså hans kunst, fordi vi skal have organiseret alle de her farver ned i den her. Han sagde til mig, at de ikke kunne være der. Jeg sagde til ham, at det godt kunne være der, så nu krydser vi altså lige fingre for, at det kan være der. Tusserne, så skal vi bare have farverne ind i. Måske har jeg sat dem forkert. Ej, jeg skulle nok have sat dem i den anden, fordi de her til at holde fast hernede, de er meget større, end de er nede den anden. Bare så typisk mig. Sådan. Så skal vi have farveblyanterne ned i. Nu kan jeg godt blive lidt i tvivl, om der er nok plads. Det fede ved, at man køber en ny pakke farveblyanter, det er, så skal jeg ikke sidde og spidse det hele. Det er altså ret nice. Ej, nej. Åh, jeg tror ikke, de kan være her. Oh my goodness. Jeg tror faktisk, det passer fuldstændig perfekt, det her. Der er ikke en eneste tilbage. Yay! Så kan Nicolas godt komme til kunst. De her maler nogen her, dem skal vi nok lige have navn på. Det er bare så rimelig vigtigt for Nicolas, at han har de der, hvor at der står farven på selve bøtten med maling. Har I nogensinde tænkt over det, at hvis man er farveblind, at så når man skal gå over en vej i et lyskryds for eksempel, han kan ikke se forskel på, om den er rød eller om den er grøn. Den eneste måde, han ser forskel på, det er, fordi han ved, at den øverste, så må han ikke gå, og den nederste, så må han gerne gå. Har I nogensinde tænkt over det? Jeg har ikke tænkt over det, før han selv sagde det. Det synes jeg er så ret. Ret vildt egentlig. Som Nicolas også sagde, det har aldrig været et problem for ham, fordi han ved bare, at når det er den nederste, så må han gerne gå, og når det er den øverste, så må han ikke gå. Man kan ikke se forskel på farven. Så har han alle sine små pensler hernede. Godt, så skal der navn på resten af tingene, og så skal vi til at have det ned i hans taske. Udover hans ting til de forskellige fag, så har vi også noget, som han bare skal have i sit penalhus. Og det her, det er faktisk Nicolas' penalhus. I Frankrig, der skriver man ikke med blyant i skolen, man skriver med kuglepen. Så derfor så skal de have 4 forskellige farver med. Sort, rød, blå og grøn. Ned i penalhuset. Det. Saks. Viskelader. Bingo. Så har vi en blyantspids, så skal han have med pus. En lim står der. En lim. Jeg ved ikke helt, hvad det er, eller hvordan det virker, men Nicolas og Amelie fortæller mig, at det er sådan nogle, man... Hvis man nu har skrevet kuglepinde, så kan man viske det ud med sådan en her. Så er Nicolas faktisk good to go, så skal bare have det ned i hans taske. Det her er Nicolas' skoletaske, og jeg kan egentlig godt se, at det hele kan nok ikke være ned i den. Så har han sat sådan en vandpolo-hætte dut på, han har købt, da han var i Italien med sit vandpolo-hold. Det er meget personligt, så det er ret cool. Altså, jeg er også rimelig sikker på, at han må få et schema, tænker jeg. Så han skal jo heller ikke have det hele med på én gang. Musik. Det kan i hvert fald godt være der. Det vigtigste er i hvert fald lige at få plads til hans kalender, så han kan skrive sine lektier ned. Vi starter med det.
Jeg havde egentlig tænkt, at han skulle have sådan en her med, hvor der står Bjørk på. Den bruger vi til alt. Både til at handle ind og til svømmehal og til alt muligt bruger vi den her til. Hvis vi skal på picnic, eller hvis vi lige skal på legepladsen og have noget med eller et eller andet. Den her bruger vi til alt. Og nu han skulle til for eksempel kunst. Så kunne han bare lige have sådan en her, hvor han har det hele samlet. Så kan han bare tage den med til og fra kunstlokalet. Det er super smart. Så er Nicolas klar til 5. klasse. Så er det Amelies tur, og det her det er Amelies skoletaske. Det er sådan en ægte fransk skoletaske. Det hedder en cartable. Og fordelen ved den, det er, at når man åbner den, så har den faktisk 2 rum. Så den er enormt overskuelig. Og de fleste franske børn, de har sådan en her. Grunden til, at Nicolas han ikke gad at have sådan en i år, det er, fordi nu er han blevet lidt ældre. Og i takt med, at børnene bliver ældre, så får de også det, vi sådan i Danmark siger, en almindelig skoletaske. Men de yngre klasser, de har altså stadigvæk sådan en her. Og sådan en har Amelie også, og den er hun meget, meget glad for. Og der kan være rigtig meget i, så jeg tror egentlig godt, at alle hendes sager, de kan være i det. Der er der sådan et lille forrum herude. Der kan være hendes lommeregner, og hendes passer, og hendes små linealer. Og så også den her tavlevisker. Store mappe, den kan godt være i det bagerste rum her. Og så hendes postmappe. Og hendes porte-vue. Altså den her med plastiklommerne indeni. Ej, der kan altså være meget sådan en taske her. Så er der hendes tavle, og så hendes 5 små hæfter her. Ned i med dem. Så er der hendes smukke glimmerkalender. Og hendes store lineal, den må bare ligge løs ned i tasken, fordi den er simpelthen for stor til at kunne være i nogle små lommer. Og så hendes fine penalhus, hvor der både er tusser i den ene ende, farveblyant i den anden ende, og så er der kuglepind og sådan noget inde i midten. Det er ret smart penalhus, det her. Bum! Så kunne det hele faktisk være her uden problemer. Så er Amelie også klar til skole. Jeg håber, at den her video har givet et lille indblik i, hvordan det er at blive klar til at skulle gå i fransk skole. Der er en masse ting, man skal have ordnet, før man starter. Og nu er vi faktisk oversat. Jeg håber, I kunne lide videoen. Og hvis I kunne, så skal I give den et like og subscribe til min kanal, hvis I vil følge med hernede fra Paris. Jeg uploader 2 gange om ugen, både onsdag og søndag. Og tusind tak, fordi I ser med. Hej hej!